Når den er ved at hisse op. Så programmerer vi de forskellige, men dem programmerer vi selvfølgelig til samme funktionsudgang. Og så kan matte dem. Du klar? Ja. Og så natsænkning med lys. Nej, hvor er der så meget lys. Det er mørkt herinde. Nej, lyst. Der er lyst herinde. Der skal ikke være mørkt. Det jeg synes, der er det fede ved det, er, Det ser rigtig godt ud. vi har siddet og kigget på, fordi det er en random generator, der laver opstartssekvensen. Man skal nok tage 1000 tænd, sluk, for at finde to, der er ens. Ja, det er skævt, når han danner og slukker. Ja, det gør sgu. Det ser sgu godt ud. Ja.